Enhedslisten. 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 Vi går alle ind for Enhedslisten. Nogle gange så tænker du sikkert, hvad skal jeg stemme? Og det kan jeg svare dig på. Du skal stemme på Enhedslisten. Hvis du for eksempel tænker, at du skal stemme på en Liberal Alliance. Nej, det skal du ikke. Det skal du overhovedet ikke. Stem på Enhedslisten. Vi vil det bedste for Danmark. Vidste du godt, at den nuværende regering, f.eks. DF og SF, de vil gerne købe 30 nye kampfly. Hvad er der sådan en kampfly her? Det koster 1 milliard kroner. For et enkelt kampfly, der kunne vi ansætte 2.170 folkeskolelærere i et helt år. Det vil sige 30 kampfly. Det er 2.170 folkeskolelærere de næste 30 år. Så hvad siger du? Kampfly eller velfærd? Du har ret til tryghed, synes du ikke? Her hos Enhedslisten, der peger vi på 5 ting, der kan hjælpe på din tryghed på arbejdsmarkedet. Ingen skal miste deres dagpenge, hvis de går rundt og er blevet arbejdsløse, men stadig er dygtige, er nyttige for samfundet. Og regeringen de skal sørge for, at der er nogle samfundsnyttige job til de her mennesker, der går arbejdsløse. For eksempel inden for velfærd eller klimarenovering. En hver uden job skal have tilbudt enten et arbejde eller en uddannelse inden for et år. Ellers går den ikke. Og 26 ugers optjeningsret til dagpenge, det skal være en realitet. Og der skal mere efteruddannelse til fastansatte, så vi kan få de ledige ind som vikar. Og så får vi meget mere dygtigt og velfungerende Danmark.